Squeaky. Take a lot. Find real bad with it. He dead. Du så ham. Jeg kan ikke lige se præcis hvor. CT right side. Look. You are so nice, baby. Kiss those dicks. Just fucking play the game, guys. Yeah, stop being a dick. Sygt. Om det der, det kan jeg ikke finde ud af. Ja, der. Det er fedt.